Jeg var faktisk positivt overrasket over jeres fremmøde, selvom at ikke er så mange. Der var faktisk kun to, der havde tilmeldt sig på Facebook, så det siger der noget om, at der alligevel er en engageret, måske ikke ungdom, men så i hvert fald sådan grandvoksen interesse i provinsen, som jeg besøger med stor glæde. Ej, nu skal jeg nok til at komme i gang. Foredraget i dag handler om sanser. Sanser, som man kan nå på forskellige måder og bruge på forskellige vis. Først og fremmest som et middel til kommunikation. Det lyder jo lidt tørt, men kommunikation er temmelig mange ting, ikke? For ikke at sige alting. Ikke? Er der noget, der ikke kommunikerer? Kan det lade sig gøre, ikke at kommunikere? Kan et atom undgå at kommunikere? Nej, der er kommunikation overalt. Hele tiden. Så det kan vi ikke trække os ud af. Jeg har simpelthen et verdensbillede, hvor jeg sætter sanserne i centrum. Jeg vil lige præsentere mig, for jer, der måske ikke har mødt mig før. Jeg har jo været her før, og nogle af jer kan genkende fra faniseringen her. Jeg hedder Martin Spang Olsen, og min baggrund er i de klassiske kunstarter. Jeg er uddannet i alle de klassiske kunstarter. Nogle af dem sådan privat uddannet i. Men specielt inden for musik er jeg uddannet i klassisk guitar, sang, klaver, komposition, direktion og korledelse. Og jeg studerede i 25 år musikvidenskab i Danmark og England. Men ellers så startede min musikuddannelse for 45 år siden. Jeg har omkring 40 uddannelser i alt. Jeg har rigtig mange inden for kunst og bevægelse og forskellige former for mentale træningssystemer. Både sådan massage, healing-agtige ting og mere personligt sådan meditative. Og jeg har altså haft en ubændig nysgerrighed hele mit liv, som har trukket mig ind i nye ting. Jeg har også haft meget energi, og jeg vidste godt, at den energi kunne jeg ikke trætte. Det er ikke en fysisk energi, der kunne trættes. Jeg prøvede. Nogle dage trænede jeg 10 timer hver dag. Der var jo at kunne holde til det. Men det gjorde det ikke anderledes. Jeg blev ved at have masser af energi. Så jeg tænkte, det må være noget, der skal trænes spirituelt eller mentalt. Og derfor så tog jeg de her meget komplekse systemer op, så man kan nærmest ikke finde noget sværere at studere end de klassiske kunstarter. Det er virkelig krævende. Og det fik jeg bare mere energi af. Det kunne jeg ikke forstå. Jeg ville så gerne have et eller andet, hvor energien bare kunne flyde, fordi jeg har altid været sådan lidt småstresset hele livet og restløs. Og det virkede ikke på den måde. Men jeg fik jo mange dejlige oplevelser og havde gode lærere og lærte mig de her forskellige fag så godt jeg kunne. Men fordi det arbejdede sig i hver sin retning, jeg har jo grundlagt den danske ståndbranche og studeret stånd i USA og England og en masse andre systemer, der knytter sig til, for eksempel forskellige kampsystemer. Jeg er uddannet i 19 forskellige kampsystemer. Det er meget sådan udadvendt og voldsomt. Og så har jeg alle de der mere indadvendte ting omkring meditation og healing og så videre. Og de talte jo slet ikke med hinanden, de der ting. Og det var meget forvirrende for mig, fordi det også var forskellige sociale grupper. Altså jeg skulle skifte mit sprog, og jeg skulle skifte min adfærd, hver gang jeg skiftede fag. Det kunne være flere gange i løbet af en dag. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at finde den røde tråd i det her. Og den røde tråd er et eller andet sted jo kreativitet. Men hvad er så den røde tråd i kreativitet? Så det brugte jeg nogle år på at tænke over, og tænker stadig videre over. Men en af de røde tråde er i hvert fald helt sikkert sanser. Vi kan jo godt med videnskabens ord sige, at alt er. Hvad vil videnskaben sige, hvis de blev spurgt, hvad er alt? Ja, hvem sagde det? Energi. Alt er energi. Det er ikke så mange år siden, at det var fuldstændig forbudt at sige energi. Så var man en New Age-fjols. Så fandt de ud af, at det var sandt. Og så siger de, selvfølgelig de har sagt det hele tiden. Men man kunne også med en vis ret sige, hvad er så energi? Jeg snakkede om lidt af det her til min fanisering også, hvis I kan huske det. Hvis nu siger, alt er energi, men hvad er energi så? Ja, hvem siger det? Bare tal højt. Hvad siger du? Ja, hvis alt
Du sagde bevægelse, ja. Energi er bevægelse. Det kan vi godt blive enige om, ikke? Så hvordan kan vi vide, at det bevæger sig? Hvordan kan vi vide, at noget bevæger sig, eller vi selv bevæger os? Hvordan kan vi vide det? Når vi har et fænomen som bevægelse, så må det være, fordi vi kan definere det. Hvad vil det sige, at noget bevæger sig? Det er ikke noget helt let spørgsmål, det er ikke noget trickspørgsmål som sådan. Men det er vigtigt, at vi lige får snakket om det. Er noget forandrer sig? Jo, men hvad nu, hvis vi alle sammen forandrer samtidig og er i den samme bevægelse? Nej, så er det stadig bevægelse, men vi kan bare ikke se det. Vel, vi kan jo ikke mærke, at vi bevæger os på jorden, at den drejer rundt. Og det går faktisk ret hurtigt. Men det kan vi ikke mærke, fordi vi alle sammen bevæger os. Hele atmosfæren omkring jorden bevæger sig samtidig med jorden, så ellers ville det være modvind, ikke? Så vi konstaterer bevægelsen ved at sammenligne den med noget, der bevæger sig anderledes. Hvis vi siger, at noget bevæger sig hurtigt, er det fordi, vi sammenligner det med noget, der bevæger sig langsomt. Og der kan der godt være nogen, der vil sige, at vi sammenligner med noget, der står stille. Men det er der jo ikke noget, der gør. Vel? Man kan ikke stå stille. Det er et filosofisk begreb af stillstand. Det findes ikke i virkeligheden. Det er noget, man siger for at gøre det lettere at forstå. Men i virkeligheden bliver det sværere at forstå verden, for så skal man bagefter smide det ud. Der er ikke noget, der står stille. Der er noget, der bevæger sig anderledes end noget andet. Og derfor så kan vi konstatere bevægelsen ved at sammenligne det med noget. Men det er altid relativt. Så når vi siger, at noget går hurtigt, så er det bare relativt i forhold til det, der gik lidt langsommere. Men der er altid noget, der går hurtigere end det, der gik hurtigt. Der er også noget, der går hurtigere end lysets hastighed. Det har man mange år sagt, der ikke var. Men nu må man sige, at ja, det var der så alligevel. Det kan vi bare ikke sige noget om, for det kan vi ikke konstatere. Når det ryger over lysets hastighed, så forsvinder det ud af den dimension, vi befinder os i. For her kan der ikke være noget, der går hurtigere end lysets hastighed. Nå, det er jo altså meget godt. Hvordan kan vi så vide, at det her er rigtigt? Vi kan tro på det, men det er jo ikke det samme som, at vi ved, det er rigtigt. Altså, det her er jo noget, I burde have tænkt over mange gange i jeres liv. I må have et svar parat. Hvordan kan vi vide, at det er sandt, at alting er bevægelse? Hvordan kan vi vide, at nogen kan vide det? Hvorfor er det, vi tror på videnskaben, når de siger det? Det kan jo være noget, de har fundet på. Ja. Fordi videnskabsmænd, Planck og Niels Bohr og så videre, de har studeret atomerne. Ja, hvad vil det sige at studere dem? Det skulle vel aldrig have noget med sanser at gøre. Ja, så de har sanset. Der er nogen, der har sanset det her. Ellers kunne det ikke lade sig gøre, at man vidste noget, vel? Er der noget som helst, vi kan udtale os om, uden at på et eller andet tidspunkt sige, at nogen har sanset det? Nej. Så kan vi tale om Gud. Men vi ville alligevel helst ikke tro på Gud, hvis ikke der var nogen, der sagde, at de havde oplevet Gud, vel? I de katolske lande går de meget op i, at der skal være en eller anden, der har set Jomfru Maria, og så kan man bygge en kirke. Man kan ikke bare bygge en kirke uden grund, for det skal være nogen, der har sanset det. Så selv rene tros spørgsmål skal vi helst have oplevet for at tro på det, ikke? Så jeg siger, alt er sansning. Og det er vigtigere end at det er energi og det er bevægelse. Det er vigtigere end alt. Fordi hvis ikke det var sanset, så var det lige meget. Så var det bare en intellektuel konstruktion. Et postulat. Vi skal tro på, at nogen har sanset det, aflæst det, undersøgt det, beskrevet det. Det kan godt være en computer, men det er lige meget før der er en, der har sanset det, computeren udregnet. Så vi kan få hjælp til vores sansning, men det ender alt sammen i sansning. På samme måde med os selv, ikke sandt? Hvem er jeg? Hvem er jeg? Bare kom med et par bud, jeg har jo mange forskellige ting. Bare kom, hvad er jeg? Jeg er en mand. Er du sikker? Nej. Jeg er ikke sandt. Jeg er heller ikke sikker. Jeg kan jo godt være en mand nu, men jeg kan jo have haft et tidligere liv, hvor jeg var kvinde. Og hvad vil det i det hele taget sige at være mand, ikke?
Er det en definition, vi kan bruge til noget? Er mit udseende? Nej, det skifter hele tiden. Det skifter hver sekund. Er mit navn? Nej, det er også bare tilfældigt. Jeg kunne kalde mig noget andet. Mine celler forandrer sig. Lige meget hvad jeg fokuserer på i mig selv, så er det noget, der enten er konstrueret eller midlertidigt. Så alt det, vi betragter som os, når vi kigger til spejlet, det er faktisk ikke os. Og så kommer det mærkelige, at man står og kigger sig i spejlet, når man passerer 50, som jeg har, snart 52, og så siger man, det er ikke helt sådan her, jeg ser ud. Jeg har faktisk mere hår. Jeg har ikke nogen rynker. Hvordan kan det være, at jeg siger det? Hvordan kan det være, at alle siger det, når de kommer op i min alder? Jeg siger, der er noget galt med det spejl. Jeg ser ikke helt sådan ud. Jeg ligner lidt, men jeg er pænere. Forestillingen har ikke bevæget sig hurtigt nok. Nej, forestillingen har ikke bevæget sig hurtigt nok. Eller samtidig med kroppen. Hvordan kan det være? Nej, men jeg, nu bare gæt løs. Jeg kan godt lide den her dialog. Det er ikke fordi jeg skal teste jer, men jeg vil bare gerne have en dialog. Jeg vil ikke stå her og postulere. Hvorfor? Fordi det bliver en placering. Ja, måske. Eller også, er jeg 17 år? Måske er den virkelige identitet uden for tid og rum. Og det er derfor, vi alle sammen tror, at vi er en bestemt alder. For det vil da være mærkeligt, hvis vi alle sammen kigger og bilder os en bestemt alder ind, som ikke engang nødvendigvis er toppen af vores ungdom. Jeg er 12 år indeni. Det er overhovedet ikke toppen af min ungdom. Så skulle jeg være 25. Det er jeg ikke. Jeg er 12 år indeni. Og hver gang undrer jeg mig over, at jeg ikke ligner en, der er 12. De fleste mennesker har 2-3 af den slags. Og som regel en omkring 12. Og så en omkring 17. Og så måske en omkring 35, som man sådan siger, de er nogenlunde mig. Jeg tror, at ens virkelige identitet, den man er, er uden for tid og rum. Vi kan ikke konstatere den på anden vis, end at vi kan sanse den. Jeg sanser, altså er jeg. Det er jeg ikke blevet ret berømt på at sige. Descartes sagde, jeg tænker, altså er jeg. Han blev vildt berømt, men det er noget sludder. Man er ikke defineret ved sine tanker. Man er defineret ved sin sansning. Jeg burde være mere berømt end Descartes, bare på den sætning. Ikke nok. Ja, men det er primært. Jeg vil sige, det er primært at sanse. Og sanse, og man kan sige, at bearbejde det, det, eller tænke og bearbejde det, det tænkte. Det vi kalder kognition, ikke? Det kommer jo også af kognition. Opleve hører mere ind under det, der hedder aristanomai, som bliver til ordet æstetik, og som egentlig betyder at føle eller opleve eller sanse. Så det er sjovt nok, at æstetik betyder egentlig ikke noget smukt. Det betyder bare, at det er følt. Eller læren om at føle. I modsætning til læren om at udregne, som hedder matematikæ teknæ. Men det er jo egentlig sjovt nok, at man ikke tager mere udgangspunkt i det. Det eneste, vi kan være sikre på, er, at vi observerer. Vi er sansning. Vi er awareness. Det er vores kerne. Vi kan ikke. Hvis vi skræller alt af, så kan vi komme tilbage til at sige, at jeg er i hvert fald sikker på, at jeg sanser. Det er i hvert fald rigtigt. Det kan godt være en drøm. Det kan være en illusion. Det er jeg helt med på. Det kan godt være, det her slet ikke er virkeligheden. Men ikke desto mindre sanser jeg den. Og der er en, der sanser. Det er mig. Så det var så en side af sagen, den lidt mere filosofisk side. Men hvis I kigger på jeres liv, så vil I jo nok også tænke, de store øjeblikke, I har haft, behagelige eller ubehagelige, de var alle sammen defineret af jeres sansning. Hvis jeg spørger jer til at starte med, så vil I sige, nej, det var defineret af nogle omstændigheder.
Mine forældre behandlede mig ikke ordentligt. Jeg dumpede til eksamen, og jeg så en enorm smuk solnedgang på Kreta. Solnedgang, forældre, eksamen, det var det, der definerede mine oplevelser. Og jeg siger, sludder, det var jeres sansning, jeres tolkning, jeres sansemæssige tolkning, af det, I oplevede, der definerede jeres liv i de store øjeblikke, hvad det nu er. Sådan set kan man opleve hvad som helst. Det er fuldstændig lige meget. For det er ikke det, der er det afgørende. Det afgørende er, hvordan man sanser det, hvordan man tolker det følelsesmæssigt. Sanser og følelser hænger tæt sammen. Faktisk ikke muligt at skille sanser og følelser ad. Så hvis jeg nu har ret i det, hvad jeg håber, I vil give mig ret i, at alt af betydning i jeres liv er defineret af jeres sanser. Der findes ikke noget som helst af betydning i jeres liv, som ikke er defineret af, hvordan I har sanset det. Så burde man jo interessere sig meget for de sanser, ikke? Så burde man jo smide, hvad man har i hænderne, og bare træne sine sanser. Det gør man ikke. Hvordan kan det være? Hvordan kan det være, at man, er der noget, man ikke gør, som man godt kan se er vigtigt? Det er altid den samme grund. Så det er ikke, heller ikke noget trikspørgsmål. Der er altid den samme grund til, at man ikke gør noget, som man ved, man skulle gøre. Og det er hvad? Det er angst. Angst. Det er sørme angst, ja. Angst spiller en meget, meget stor rolle for moderne mennesker. Ikke fordi de er mere angst, postulerer jeg, men fordi de mærker det mere end tidligere tider gjorde. Gamle dage kunne man jo være lejesoldat. Man kunne leve af at være lejesoldat. Man kunne bare være en eller anden, der sagde, gå i krig mod dem. Hvad har de gjort? Det vil jeg sgu ikke. Bare slå mig ihjel. Okay, fint. Bum, bum. Så får man selv skåret armen af. Så hugger man med den anden arm. Ikke? Det var jo nogle robuste mennesker dengang. Ikke? Men de har nok ikke været mere robuste, end vi er. De har bare mærket mindre. De har sanset mindre. Man har fundet sådan nogle massegrave med soldater, hvor folk har... Man kan se, at de har kæmpet i flere år uden underkæbe, for eksempel. For det hele er vokset sammen. Hvordan kan man leve uden underkæbe? Eller gå i krig med et ben? Men det var deres arbejde. Det var det, de havde mulighed. Ellers kan man sulte, ikke? Og vi synes jo, det er jo helt forfærdeligt, altså hvis der er en eller anden små ting, man har en dårlig hård dag, eller man knækker en negl eller et eller andet, så skal man til psykolog. Ikke? Og det er jo ikke, fordi vi klynker. Altså det vil jeg godt holde fast i. Der er ikke noget, der hedder at klynke. Hvis man føler angst, så føler man angst. Angst er jo netop defineret af, at den ikke er rationel. Jeg har også haft masser af angst i de perioder, hvor jeg gerne ville udvikle mig. Fordi så kommer man ind i det ukendte land. Og det ukendte land er defineret af nogle steder, man ikke vil være, for ellers var man der allerede. Hvis jeg vil gerne lære mere om mig selv, jamen så må du gå de steder hen, hvor du ikke vil være, for ellers ville du allerede være der. Din bevidsthed er jo naturlig, udviklende, naturlig, nysgerrig. Så hver gang man føler, at man har noget, en horisont, man vil udvide, så må man regne med, at man møder angst. For ellers ville man allerede have overskredet den. Og det sjove ved angst er, at den kan ikke gøre en noget. Man skal faktisk have været angst for at konstatere det her, for ellers så vil man aldrig tro på det. Det er ligesom at gå ind og se en horrorfilm. Uhyret op på lærredet kan ikke gøre en noget. Og det er derfor voksne mennesker kan gå ind og se en horrorfilm, men børn kan ikke, for de tror faktisk, det uhyret kan gøre dem noget. Sådan er det også med livet. Det er jo lidt ligesom en film. Livet kan ikke gøre fra eller til. Men hvis vi handler på det, vi oplever, og bliver så bange, at vi tager vores eget liv, eller begynder at tage stoffer eller noget, så kan vi ødelægge det hele. Men man kan sagtens være angst. Det sker der jo faktisk ikke noget ved. Ja, man kan sige, at det er lidt stressende oplevelse. Det er jo sådan set stress. Angst er en ekstrem form for stress. Og det betyder fysisk set, at kroppen producerer en masse adrenalin. Og når den gør det, så er den beregnet til at producere en tilsvarende mængde kortisol, der reparerer det adrenalinen laver, fordi adrenalinen rusker jo op i hele kroppen og får en til at skulle på toilettet og ryste over hele kroppen og blive ekstremt fokuseret og få masser af kræfter. Hvis ikke det bliver brugt til noget, så bliver det sådan en slags kramper, og så skal den her enorme mængde kortisol følge med adrenalinen, og det kan den ikke, så trætter man binyrerne, og så får man det, der hedder binyretræthed, hvor kroppen ikke længere kan producere kortisol, eller binyrerne ikke længere kan. Så overtager skjoldbruskkirtlen, forsøger at overtage. Men den har jo allerede en opgave. Den skal fordøje vores mad.
og passe stofskiftet. Og så tager man på, og så tænker man, hvorfor bliver jeg tyk af at være stresset? Jeg spiser jo ikke mere, jeg spiser faktisk mindre. Men det er, fordi man ødelægger stofskiftet af, at skjoldbruskkirtlen skal overtage for binyrerne. Og så holder man op med at trække vejret. Når man ikke trækker vejret for ilt nok, så bliver man svimmel og får kvalme og så videre. Og så kan man ikke få noget ud af sin mad, fordi man hele tiden får tynd mave, fordi det er det, der er meningen med adrenalin. Den skal tømme en for vægt, så man kan løbe eller slås, ikke? Så det er det første, der sker, at man bare sådan får tynd mave. Og så, men har man tynd mave hver dag, får man ikke vitaminer. Så bliver man dårlig og syg, ikke? Så fysisk set er der en masse ting koblet til stress, som slet ikke burde have noget med stress at gøre, og som kan kontrolleres med fysiske øvelser. Men stressen vil altid ende i angst. Når den er stor nok, så vil man føle sig truet hele tiden. Ikke bare af den der tiger, som man kan se, men hvis der er en, men af livet, så bliver livet en trussel i sig selv. Og rigtig mange, der ender i den blindgyde, og det er som regel meget sensitive mennesker, det er faktisk meget sansende mennesker, som bliver rigtig sure over, at de er så sansende, at de tager livet alt for tungt, og tænker, bare jeg ikke var så følsom. Men jeg vil godt have lov til at sige til alle følsomme mennesker, at faktisk hjertet er de stærke. Den følsomheden, den skaber en meget større overlevelsesevne, meget større robusthed i sidste ende. I kan jo godt forestille, hvis man mærker alt, inden det sker, fordi man har en god intuition og en god fornemmelse, og man i det hele taget er følsom, så opdager man jo alting. Også sygdomme, før de kommer. Så der er ingen tvivl om, at følsomhed er vejen frem, men den er ikke til at håndtere. Den er svær at have med at gøre, for den er ikke indarbejdet i vores kultur endnu. Vi er følelsesanalfabeter. Vi er på børnehavestadiet. Hvis ikke man bliver kunstner og gør noget med sin følsomhed, så er den faktisk i vejen. Og så tænkte jeg for mange år siden, at der i hvert fald en ting, sanserne kan, som alle kan blive enige om. Det er dem, der skaber læring. Ikke? Man kan ikke lære med noget andet end sanserne. Enhver, der arbejder med det her, enhver siger, nej, det passer ikke. Det er hjernen, man lærer med. Det er tankerne, man skal bruge. Tankerne, der skal øve sig i at lære. Og der er ingen bevis for det. Der er intet at hænge det op på. Det er bare en fiks idé, fordi de der naturvidenskabsfolk ikke selv kan sanse. Men de kan godt tænke. Og så påstår de, at læring foregår i hippocampus, som er en del af hjernen, der ganske rigtigt tager sig af hukommelse og kognition, men ikke læring. Det foregår nemlig i sanserne. Hvis man skal lære noget, så foregår det gennem sanserne og ikke gennem noget andet. Før man har fået informationen ind og bearbejder den, så bruger man selvfølgelig hjernen. Men selve det at lære er et sanseligt fænomen, og så burde man jo lægge det ud i skolerne, ikke? Gør man det? Nej, det gør man ikke, men det havde jeg så et forslag til. Og der dannede jeg det princip, der hedder den nye skole, som jeg skrev en bog om, der hedder Sang, Dans og Slagsmål. Og som så blev starten til den uddannelse, jeg kører nu, der hedder Institut for Sensorisk Træning. Dengang kaldte jeg det bare sang, dans og slagsmål, og det var fuldstændig anarkistisk, og folk gik 6 timer hver dag i 4 måneder. De blev meget dygtige. Men det var kun unge mennesker, der kunne tage fri så meget. Så lagde jeg det ned i 12 år, og nu har jeg så genoptaget det. Og jeg håber, at I vil klikke jer ind forbi hjemmesiden. Institut for Sensorisk Træning. Man kan også bare skrive sansetræner.dk. Men jeg siger det, fordi jeg håber, at det her bliver en platform for forskning, der er individuelt baseret. Altså at den enkelte forsker i sin egen krop og i sit eget sind. Det betyder ikke, at man ikke kan lave ting i grupper. Tværtimod, man kan netop bruge gruppen. Men man er nødt til at trække sig væk fra den naturvidenskabelige tilgang til forskning, når det drejer sig om sanser, fordi det er kun den sansende, der kan sige noget om, hvad han eller hun sanser. Ikke sandt? Hvis jeg siger, at jeg sanser det, jeg siger, hvad det nu er, så må I tro på det, for der er ingen, der kan vide det andre end mig. Jeg sætter alle mulige elektroder til min hjerne, det vil ikke give noget præcist billede. Det er kun mig, der ved det. Og det der sætter jo alle målinger ud af spil. Derimod så kører det, så
passer det med det, man kalder kvalitative undersøgelser. Man spørger folk, hvordan føles det? Det vil sige, min virkelighed, er det mig, der er ekspert i. Jeg ved, hvad jeg oplever i min virkelighed. Det vil sige, jamen, det er jo ikke, du oplever ikke den rigtige virkelighed. Jo, det er lige præcis det, jeg gør. Der er ikke nogen objektiv virkelighed. Det er et rent postulat, og det er ikke understøttet af videnskab. Der findes ingen objektiv virkelighed. At vi alle sammen siger, at det her er et guld, for det gør vi vel. Det er fordi, vi har nogenlunde den samme bevidsthed. Faktisk vil jeg sige, at vi har den samme bevidsthed. Men vi oplever hvert sit guld. Det er ikke det samme guld. Og det har noget at gøre med Niels Bohr, vores store danske videnskabsmand, og hans komplementaritetsprincip fra 1927, som kort fortalt siger, at alting er bølger, indtil man kigger på det, så bliver det til partikler. Det troede Einstein ikke på. Han sagde, jeg vil jo gerne tro på, at månen er der, når jeg ikke kigger på den. Men det er den princippet ikke. Som partikler i hvert fald. Den er der som bølger, og den ser måske helt anderledes ud. Men det kan vi ikke konstatere. Vi kan ikke sige noget om det, for vi kan ikke se en bølge. Vi kan kun se en partikel. Lige så snart vi kigger, så bliver den til en partikel. Og det går hurtigt. Og historien viste, at Bohr havde ret. Nu kan man bevise det. En anden ting, som Bohr teoretiserede om, det er det, der hedder kvantemekanisk sammenfiltring. At man giver en påvirkning til en subatomar partikel, altså en lyspartikel, for eksempel det, der hedder en foton. Og hvis man har to fotoner tæt på hinanden, så vil de to blive sammenfiltret, og så kan man sende den ene i den ene ende af universet, og den anden i den anden universet, og så kan man lave en lille påvirkning af den, så sker påvirkningen samtidig i den anden ende af universet. Det går altså fuldstændig uden om tid og rum. Det er ikke bare sådan, at det går hurtigt, altså hurtigere end lyset. Det er samtidig, præcis samtidig, og der er ingen, der kan forklare det. Det sagde Niels Bohr allerede i 1927, uden at have regnet på det. Det var en idé. Og det må jo sige, at der findes måske nogle sådan måder, man kan komme rundt i universet, uden om tid og rum. For ellers ville det ikke kunne lade sig gøre. Hvis man for eksempel har denne her foton, og man ikke kigger på den, og det er en bølge, og det er også en bølge, så kigger man på den, og den bliver til en partikel, og så bliver den samtidig til en partikel. Altså det man kalder det, at man kollapser bølgefunktionen. Det gjorde Bohr jo ikke så meget mere ud af. Altså, han var også filosof, og han forklarer mange af de her ting rigtig smukt og poetisk. Men konklusionen på Bohr er, at der findes ingen objektiv virkelighed. Alt er defineret af den enkeltes sansning. Skulle vi lige lave en øvelse? Og rejse op. Og komme ud på gulvet et eller andet sted. To og to. En på, ja, det behøver ikke at være en, I kender. Men det skal helst passe med to og to, og det gør det ikke helt. Så du kommer herhen til mig. Ja, stille jer over for hinanden, som I ville gøre, hvis I nu mødtes første gang. Og hvad ville I så gøre, hvis I mødtes første gang? Ja, så ville I sige goddag. Dag, ja. Og smile venligt, ja. Det kan man jo komme langt med. Men det er i sig selv ikke ret meget i forhold til, hvor langt vi kunne komme, hvis vi sansede lidt mere i det her håndtryk. Prøv at se her. De fleste af jer, prøv lige at give hånden. Bare stå og give hånden. I står med en bøjet arm, ikke? Sådan her. Og så gør I sådan her. Wup, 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 og så slipper I igen. Der når man ikke at mærke meget, vel? Hvad hedder du? Troels, ja. Hvor meget af mig selv har jeg givet Troels nu? Det kan I se på min krop. Meget. Du rækker ikke sådan lidt ud efter det, Maja. Ja, men det er ikke noget, du skal sanse. Det er bare noget, du skal kigge. Det er bare konstatere det. Det er nemt. Og I alle sammen gør det samme. Hvad har vi givet af os selv? I kan se det på kroppen. Vi holder jo hinanden i hånden. Ja, det jeg gerne vil hen til er, at vi giver hinanden underarmen. Fordi vi bremser energien her ved at bøje armen. Så sænker vi gennemstrømningen en lille smule. Og ved at så ryste, så forhindrer jeg Troels i at mærke mig.
Man tror, det er venligt det her, men nej, det er faktisk for at undgå intimitet. Så ryster vi lidt, og så er jeg sikker på, at så kan han ikke nå at mærke, og så slipper jeg inden han når mere. For hvis det nu var, at jeg rystede, og så stod jeg stille, så ville det ikke gå ret lang tid, før Troels ville blive utilpas. Og tænke, hvorfor slipper han ikke? og så vil han måske svede lidt, og så vil han slippe til sidst. Hvorfor? Der er ikke noget... Hvad siger du? Man kan jo mærke. Ja, men hvorfor er det? Hvorfor er noget vej med det? Nej, det er ikke vant til at vides. Hvorfor ikke? Nej, det er ikke vant til at sende. Hvorfor ikke? Det er besværligt. Hvorfor? Så skal man tage stilling til, hvordan har det. Så skal man til hvad? Så skal man tage stilling til mange ting, så får man for mange impulser. Jeg ved det ikke. Det er interessant, ikke? Ja. Nå, nu vil jeg gerne starte med at give Troels lidt mere af mig selv. Så nu sænker jeg hånden. Prøv alle sammen at tage fat, og så sænk hånden. Bare lad den falde ned, som den var ligesom i frit fald. Bonk. Hvor meget har jeg nu givet af Troels? Eller af mig selv til Troels? Kig på mig. Kig på min krop. Hvor meget giver jeg? Det ser jo meget afslappet ud, ikke? Men er det det? Hvorfor? Hvorfor? Fordi den føler os fuldstændig fremme. Fordi hvad? Den føler os fremme for mig. Hvorfor? Det er ikke angstbrug, vi skal måske. Hvorfor? Jeg kender ikke den definition. Men hun er ikke troende, vel? Hun er ikke? Nej. Nå, men det jeg vil frem til er, at jeg giver nu Troels min underarm og min overarm. Men hvordan kan I se, at jeg ikke giver mere end min overarm? Ikke vant til at kigge efter de her små ting. Prøv at rykke lidt, så I alle sammen kan se mig. I skal bare rykke lidt længere tilbage. I skal jo også kunne se. Prøv at se her. Magisk. Så I forskellen? Jeg slapper af i skulderen. Der løber ingen energi igennem, meget lidt i hvert fald, igennem en skulder, der er spændt. Her kommer der lidt mere. Hvor meget giver jeg nu? Underarm, overarm, skulder. Men ikke bryst. Det gør jeg nu. Og nu giver jeg lænden. Og nu giver jeg låret. Og nu giver jeg fødderne. Og prøv lige at mærke, om det er lidt anderledes. Jamen, jeg vil sige, at jeg kunne mærke en forskel. Mm-hmm. Er det ubehageligt? Du får lige lov til at mærke forskellen igen. Nu starter vi heroppe, hvor vi var før. Okay. Underarm. Overarm, skulder, bryst, lænd, lår og fødder. Jeg vil sige, at jeg kan godt mærke noget. Mm-hmm. Det kan de fleste faktisk. De fleste kan godt mærke forskellen. Men de fleste kan ikke slappe af, som jeg gjorde. Så det der er problemet. Men hvis nu gør det sammen. Ikke? Nu falder hånden ned. Nu falder hånden ned. Bum. Og så falder skulderen ned. Pres skulderen ned. Så skal I være klar over, at de fleste skyder brystet lidt for meget frem, så man skal lige slappe af og sænke brystet lidt. Så skal man slappe af ballerne, og det gør man ved at ligesom at sætte sig en lille smule ned på, hvis jeg satte jer på ryggen af en stol eller kanten af et bord eller sådan noget. Bare lige sådan hvil der i hoften, ikke? Det er ganske lidt. Og så slappe af i lårene, prøv at tage en finger på låret, og så slappe det af. Så I kan godt stå uden at spænde i låret. Og så slap af i fødderne, bare sådan, lad tæerne brede sig ud til siderne, som om de smelter. Og så prøv at gå tilbage til hånden her, og mærke efter. Slap af. Den blev spændt i den muskel. Jeg kan mærke mere, hvis jeg... Ja, det gør du ikke. og I kan ikke hjælpe hinanden på den her måde, jeg gør, ved lige sådan at ryste albuen der lidt, og lige røre ved skulderen og sådan. Okay, så I bøjer stadig armen derovre. I er stadig på niveau 1. Ja, sådan der. Det var bedre. Så åbner I hænderne og lader dem glide fra hinanden. Nu starter vi så helt forfra med at gå direkte ind i den afspændte tilstand. Og så huske på, et af de mest sansende steder overhovedet på vores krop, det er faktisk det her punkt.
Det hedder laogong på kinesisk. Det er et vigtigt akupunkturpunkt. Det passer med, når man lukker langemanden ned, så rammer man det. Når man knytter næven, så er det langemanden, der rammer der. Hvad ved vi om det punkt? Hvad har vi set om det punkt? Hvad har vi kulturelt at sige om det punkt? Korsfæstelsen foregik der, ikke? Det var lige der, og når han så kom tilbage, så står han sådan der og lyser ud fra de punkter. Det der stigmata, hvor folk bløder, de bløder derfra, ikke? Det er et vigtigt punkt. Men også for ikke-kristne er det jo meget vigtigt, hvis vi vil trøste vores børn, så gør vi sådan her, nå, det er ikke fingerspidserne, vel? Vi gør ikke sådan, nå, det er jo behageligt, men det er sådan, nå, det er det punkt, vi trøster med, ikke? Det er det punkt, vi tager fat om vores elskede med. Vi skal være rigtig søde. Så det kan noget, det punkt. Så nu tænker I lige lidt på det punkt, og så står I over for hinanden. Helt afslappet. Tag en dyb vejrtrækning. Ja, slap af. Og uden at kigge hinanden i øjnene, så tager I bare fat. Lad armen svinge ind og tage fat, og lad hænderne hænge. Og så mærker I, hvordan jeres punkt der i hånden, laogong, kommunikerer med jeres partners punkt samme sted. Så skulle I gerne kunne mærke, at det bliver lidt varmt. Kan I mærke det? Lad hænderne glide fra hinanden igen. Skal vi lige se, om vi kan marme det her punkt endnu mere op, så vi kan sanse endnu mere, kommunikere endnu mere, uden ord. Så vend jer, så I har front mod mig, lige meget hvor I står, så har I front mod mig. Hænderne ned langs siden. Så laver vi lige lidt qigong. Ved I, hvad qigong er? Qi, det er den der livsenergi, man siger, løber rundt i kroppen. Den kan man faktisk godt måle. Der er en elektrisk energi, der løber rundt sammen med blodet, men lidt uafhængigt af blodet alligevel. Gong betyder bare arbejde. Så det er arbejde med qi-energien. Qi-gong. Først skal I slappe af. Tag en dyb vejrtrækning igen. Og skal I føle, at I hænger, ligesom hænger op i baghovedet. Alt andet synker ned, men jeres hoved bliver løftet op. Jeg skal have hagen lidt inden. Pas på, at I ikke falder i søvn. Det er fristende her. Og så forestil jer, at øjnene ruller ind til næsen, som sådan nogle store kugler, klonk, stod imod næsen. Og så begynder næsen og øjnene at rutsche ned. Og rutscher ned til bæltestedet. Bliv ved med at strække op i nakken og føle, at hovedet bliver trukket op, men resten synker ned og smelter. Og jeres øjne og næse sidder nede ved bæltestedet. Så lige så forsigtigt, så tager I hænderne frem. Som om I tager fat om en badebold. Og holder den foran navlen. Så er ikke for højt op. Slap helt af. Jeres hænder kan sådan hænge på badebolden. Den svæver af sig selv i luften. Bevæger langsomt. Og så kan I mærke, at I kan ånde lidt med den der badebold. Den ligesom, hvis den puster luften ud, så bliver den mindre. Det går langsomt. Og så ånder den ind, og så bliver den større igen. Så I gør det hurtigere, end I kan mærke, at det sker naturligt. Husk, at det foregår nede ved bæltestedet. Nogle af jer er kommet lidt for højt op. Det kan være, at jeres bælte sidder for højt. Det skal være under navlen. Og så ånder den her bold sådan helt sin eget åndedrag langs.
Til sidst, når I har pustet ud og blevet lille, så lægger I hænderne ovenpå den. Og så lader I den lige så stille synke ned af sig selv, ligesom en ballon, der synker ned mod gulvet helt langsomt. Og til sidst står I med hænderne langs siden og er i en sådan lidt transeagtig tilstand. Og så knupper I sådan lidt på jeres arme. Knuppe, og den anden arm også. Og knupper lidt på ribbenene og ned ad benene. Og I må også gerne klappe lidt på jer selv. Og klap ud af armene og op på skuldrene. Det må godt være lidt aktivt, lidt mere aktivt, end I gør det nu. Ikke fingerspidserne, det hele hånden. Og så sætter vi fingrene op på ansigtet, trækker fra midten og ud. Og masserer hovedbunden lidt. Og tager fat i ørerne og vrider dem og hiver dem rundt. Og så lægger I hænderne over øjnene og lukker øjnene et øjeblik. Og så fjerner I langsomt hænderne igen. Og så er vi tilbage i rummet her. Men med forstærket sensning i hænderne. Prøv at kigge på jeres hænder. Det er ligesom, de er blevet større og varmere. Så tager I fat i hænderne igen her, som et tæt håndtryk. Husk nu ikke at bøje armene. Og denne her gang, så kigger I også hinanden i øjnene. Og når I kigger i øjnene, skal I ikke kigge lige præcis der, hvor øjnene er, men I skal kigge ligesom bag ved øjnene, bag ved hovedet, næsten som I kigger hele vejen igennem personen og ud på den anden side. Men det er stadig øjnene, I sigter efter. Så lige imellem. Nej, du går bare direkte efter øjnene, men du kigger som om de sad på baghovedet i stedet for. Og lad hænderne glide fra hinanden. Så det er jo et lidt andet slags håndtryk, ikke? Nu går I lidt rundt mellem hinanden, og så gør vi det. På alle dem vi møder, så giver vi dem hånden, og får lige den der øjenkontakt et øjeblik, og etablerer det her, vi nu har brugt tid på, det etablerer vi sådan her, whoop, lige på stedet, ikke? Klonk, så er den der. Og når den er der, så slipper vi igen og går videre til det næste. Det behøver ikke tage mere end et par sekunder, når man møder folk, tager fat i, etablerer, klonk, så er den der, og så går vi videre til næste. Ikke bøje armen. Lad den hænge. Mere. Ikke spænde. Heller ikke i fingrene. Ikke spænde.
Ja, ikke ryste. Åh, oh, nej. Okay. Har alle været rundt til alle? Ikke nu? Husk ikke at ryste. Det er det, vi prøver at undgå. Og I skal heller ikke klemme. I skal bare sanse. Værsgo og sidde ned. Tak fordi I var disciplinerede og ikke snakkede imens. Hvis man snakker, mens man gør det her, for eksempel sådan noget som det her, så tager man jo opmærksomheden væk fra sansningen og tager den ind i tankerne. Og så begrænser man sin sansning. Og I kender godt det der med, at man prøver at snakke om noget, man føler. Ikke? Hvis man gør det med sin kæreste, så ødelægger man det hele. Så det er meget krævende for moderne mennesker, ikke at snakke om det, de oplever. Men det er faktisk en god øvelse engang imellem. Det betyder ikke, at man ikke kan snakke om det på et tidspunkt. For eksempel nu, hvor vi skal have en lille pause. Men man skal ikke gøre det, mens man laver øvelsen. Ja, lille pause. 10 minutter. Kvarter måske. Og hvis der kom en græker herop fra det 5. århundredes Athen, så ville han sige, okay, I har haft 2.500 år til at udvikle det her. Nu skal jeg høre, hvordan I gør, når I skal have det sjovt. Det kan vi sagtens fortælle. Synder I og danser og drikker og sådan noget? Ja, det sker, nu skal du høre. Vi gør det en bestemt dag om ugen, så går vi så ud og mødes. Nej, det gør vi så ikke. Vi venter lidt til alle folk går i seng. Eller normale mennesker går i seng. Den tid, vi plejer at sove, sådan omkring kl. 1 om natten, der går vi ud. Og så danser I. Nej, det gør vi nu ikke. Vi spiller dansemusik. Men vi står op og snakker sammen. Okay, I spiller dansemusik, men I danser ikke til det. Nej, det gør I ikke. Hvorfor ikke? Jamen, det er der ingen, der ved. Sådan er det blevet. Og så drikker I lidt. Nej, vi drikker faktisk rigtig meget. Det er vi gode til. Vi drikker rigtig, rigtig meget. Men hvorfor drikker I så meget? Det ved vi ikke. Er det ikke ubehageligt? Jo, især næste dag. Men så skulle du bare have været her for 10 år siden. Der røg man også. Det var endnu værre. Nå, er det sjovt? Nej, det er det vel egentlig ikke. Hvorfor gør I det så? Vi har glemt, hvordan man ellers gør. Vi har ikke noget alternativ. Hvor mange år er det siden, I holdt op at danse? Det er faktisk ikke så mange år siden. Det er måske 30 år siden. Dengang dansede man jo, når man havde fagforeningsmøder, og man dansede, når man mødtes med familien. Man dansede om juletræet. Vi har et ritual tilbage i Danmark. Det er dansen om juletræet. Man har et helt år til at lære julesangene. Det er jo ikke så svært at lære julesangene. Man kan også gå med et lille stykke papir, hvor de står versene. Alligevel kan vi ikke huske mere end halvdelen af første vers af højt fra træets grønne top. Og når det er overstået pyha, så skal vi sidde ned og ikke danse mere og bare have gaver. Så selv det ritual, hvor man havde lyd og følelse og bevægelse, samvær og faktisk også en bevidsthedstilstand. De fleste kan godt lide den der julestemning, ikke? Hvad er det? Det er jo en bevidsthedstilstand. Men den er på vej ud. For der er ikke nogen, der kender julesangene mere. De kender kun popversionerne. I kan se det, når de laver de der shows i tv. Juleshows. Nu skal vi rigtig høre julesange.
Jingle Bells. Og popudgaver af White Christmas og When You Wish Upon a Star. Ikke? Og den ene efter den anden synger den samme sang. Og igen og igen og igen. Ja, det er gode sange, men det er ikke nogen, der giver stemning. Efter min mening. Jeg er ikke kristen, men jeg kommer i stemning ved at høre Velkommen igen, Guds engle små, eller sådan noget. Jeg har sunget i kirken i 6 år, så jeg, det siger mig noget, det her. Fordi når jeg hører det, så indstiller jeg min bevidsthedstilstand på noget andet. På en anden frekvens. Men i virkeligheden kunne det være hvad som helst. Men det skal jo være en sang, der er givet til det. Dansemusik er ikke, i vores udgave, i popudgaven, er ikke givet til at skabe en bevidsthedstilstand. Der går dybt. Den er beregnet til at viske fordybelsen ud. Det er derfor, man kan holde ud og høre den som baggrundsmusik. Hvis den skabte fordybelse, så ville vi gå i stå i vores samtale. Så ville vi bare sidde og lytte til musikken. Hvis man sætter Bach på, for eksempel. Ikke? Det er meget svært at tale hen over Bach eller Mozart. Så vil man sige, at vi en ting ad gang. Nu lukker vi for musikken, og så snakker vi, og så tænder vi for musikken bagefter igen. Så snakker vi ikke. Nå, men den der græker, han ville undre sig rigtig meget. For han vil sige, nu har I faktisk ressourcerne og traditionerne og viden om, hvordan man virkelig har det sjovt. Og det bruger I ikke til noget. Fordi I er så bange for at føle og mærke og røre og give hen. Grækerne havde en helt anden tilgang til det. De sagde, at der var en gud for fordybelse og ritual. De havde 3 former for vanvid. Det kaldte de mania. Det staves sådan der på græsk. Det er det, der bliver til mani på dansk. Ikke? Men der var 3 slags vanvid, og det var repræsenteret ved Ares, det er krigsguden, det er krigsvanvidet. Og så var det Afrodites, kærligheds vanvid. Og så var der Dionysos, som står for det rituelle vanvid. Vi kender godt de der 2 vanvider, dem har vi stadigvæk. Og de er ret kraftige, ikke? Det er faktisk alle bøger, alle film, alt vores kultur handler om de 2 former for vanvid, ikke? Men grækerne sagde, at det her er den stærkeste. Det er langt det farligste og det mest voldsomme vanvid. Det vil sige, det er den kraftigste bevidsthedstilstand, vi overhovedet kan kaste os ud i. Prøv lige at tænke på det. Stærkere end kærlighed og krig. Det er jo sex og vold, der driver vores samfund, ikke? Også kulturelt. Men forestil dig, hvis vi tager denne her del med. Vi genoptog bevidsthedstilstandene som en ingrediens. Fordi grækerne havde en helt praktisk måde at gå til det på. De sagde, først skal vi have ekstase. X har ikke noget at gøre med det latinske ord X. Det hedder ekstase. Og det betyder, at man står uden for sig selv. Så vi starter med at stille os selv uden for os selv. Så er der plads. Okay? Og så opnår vi det, der hedder enthusiasmos. Det er det, der bliver til ordet entusiasme. Og det betyder, at guden går ind i os. En betyder ind i. Thus betyder Gud. Så det er processen, at man stiller sig selv uden for sig selv, det vil sige åbner sig selv, så kommer den rituelle Gud ind i hver enkelt deltager. Det kan ikke matches af nogen andre af de græske guder, eller for den sags skyld, nogen andre religioner overhovedet. Og derfor så var Dionysos-tilbederne de første, man slog ned på i Rom, da man indførte kristendommen. For det er klart, man kunne ikke have en gud, der gik direkte ind i folk, uden præster, uden kirker, uden paver og biskopper. Så er der jo ingen magt. Så er der ikke nogen, skal vi jo ikke manipulere rundt med folk, hvis de har direkte forhold til Gud. Det må vi skynde os og fortælle dem, ikke kan lade sig gøre. Det skægge er, at Dionysos har masser af de elementer, som Kristus har. Det er fra Dionysos-kulten, at sakramentet kommer. Det var i Dionysos-kulten, at man spiste en kage og drak vin for at fejre eller dyrke hans passion. Det hed det ordentligt. Passion er et græsk ord, det betyder lidelse. Fordi Dionysos, da han blev født, blev han flået af titanerne, fordi Zeus' kone Hera var jaloux over, at han var et uægte barn, så fik hun titanerne, som var hendes allierede. Det er ligesom generationen før, ligesom jætterne
i vores nordiske mytologi, så fik hun dem til at flå ham som nyfødt og spise ham. Men Hera, eller Athene, hun gemte hans hjerte og placerede det inde i Zeus' lår, og så kunne han vokse ud af Zeus' lår. Men den proces der, hvor han blev flået, det var så synd for Dionysos, at det fejrer man ved at drikke hans blod og spise hans krop. Og det er jo lidt mere logisk, at det er vin, man drikker, fordi han var vingud. Det er ikke særlig logisk, at det er vin, man drikker, når man fejrer Jesus, vel? Han er ikke vingud. Så I kan godt se, at det ritual passede bedre til Dionysos, end det passede til Jesus. Men det var en af måderne, at man ødelagde religioner på, eller man fjernede religioner på i gamle dage. Man tog deres indhold, og så puttede man det over i en anden gud. Det var sådan set ikke nogen, der løftede øjenbryn over. Det skete hele tiden. Men i den her proces var det for at fjerne Dionysos. Det var det ikke normalt. Der lånte man bare af de forskellige religioner. Nå, det er en lang historie for at sige, lad os genindføre den rituelle bevidsthedstilstand, og så kan jeg love jer for, at vi kan ændre verden lynhurtigt. Fordi hvis ikke vi gør det, så sker det alligevel. Prøv at tænke på de her latterlige Skull and Bones og frimurer og Illuminati og hvad de hedder alle sammen. Det er alt sammen baseret på ritualer. Det er baseret på den rituelle energi. Nazisme for den sags skyld. Rockere. Alle de der tosser. De baserer deres eksistens på ritualer. Som de selv synes er meget kraftige. Men man kan lave meget kraftigere ritualer end de kan. For de er så dårlige til at føle. Den der de bliver bedre til at føle, så får de kraftigere ritualer. Hvis man skal bruge det her til kommunikation, så skal man huske noget, som I muligvis allerede ved. Nemlig, at vores verbale kommunikation ikke er så vanvittigt vigtig. Det udgør ca. 10% af en kommunikation, det man siger. Så man skal ikke undre sig over, hvorfor børn ikke hører efter, hvad man siger. Fordi de er vant til at reagere på de andre dele af kommunikationen, nemlig intonationen, som er tonefald og stemmeføring, eller toneleje og stemmeføring, og ikke mindst kropssprog. Man siger, at det her er cirka 25%, og det her så cirka 65%. Det er faktisk ingen, der ved helt præcis, og det er også forskelligt fra person til person. Men det der hovedbudskabet er, at det, vi tror er så vigtigt, og politikerne tror er så vigtigt, når de står og snakker, det er ikke det, folk opfatter. De opfatter deres kropssprog, og så bliver de enten trygge eller utrygge. Eller også så siger de, at kropssproget går imod ordene. Hvad skal vi så vælge? Jamen, så vælger vi kropssproget, fordi det er sådan, det er. Så hvis I har et budskab til jeres venner, eller til jeres familie, eller noget andet, og I ikke kan forstå, hvorfor I ikke bliver hørt eller forstået, så er det, fordi der er noget, der går modsat. Og jeg siger faktisk, at der er et fjerde punkt, som er frasering. Man kan godt sige, at frasering også er en del af det hele. Men frasering, det er den måde, man udvikler buer. Altså man hvis jeg siger, nå, men jeg går lige ned på stationen. Jeg kommer om 5 minutter. Så det er ikke en harmonisk sætning. Det er ikke en, I husker, fordi den er hakket i stykker. Hvis jeg sagde, nå, men jeg går lige ned på stationen. Jeg kommer igen om 5 minutter. Så havde jeg lavet en organisk bue, som ville være ligesom, hvis jeg sang en sang. Det husker I. Og det ved jeg tilfældigvis, så hvis jeg skal stå og holde foredrag, så orienterer jeg mig i de her harmoniske fraseringer. Så kan jeg håbe på, at I husker det lidt bedre. Og så når I sidder her, det går mere ind. Det skal ikke en omvej ind igennem jeres intellekt, og derefter ned i jeres krop og følelser. Det er en stor omvej at gå gennem intellektet. For det første er intellektet meget langsomt, altså tankerne. Selvom de er lynhurtige, de er med lysets hastighed, så før vi forstår dem, er der en lang proces. Når man spiller musik for eksempel, spiller jazzmusik, har I lagt mærke til, har I nogensinde været til en jazzkoncert, og så har I tænkt, hold da op, det var midt i en improvisation, så pludselig skiftede de toneart, eller gjorde et eller andet helt mærkeligt. Ikke? Det må have taget lang tid at øve. Så spørger man dem, nå, det må I virkelig have øvet på, så siger de, hvad for noget? Ja, det I gjorde der. Nå, nej, det fandt vi bare på stedet. Jamen, I er 5 mennesker, I kan ikke finde på det samtidig. Nej, det er du ret i. Nej, det er ikke tænkt på. Men det gjorde vi. Hvordan gjorde I det? Ja, det må du også spørge om. Fordi de bliver til en enhed der.
De udnytter det, at vi er en bevidsthed. De udnytter det, og så går de ind i det, og så tænker de som en bevidsthed. Så kan de rykke sig, ligesom en fiskestime. Hvem er leder i en fiskestime? Det er det ingen, der er. En fiskestime har ingen leder, men gør den så, der kommer en hej, sådan væk. Og den er helt samlet. 10.000 fisk bevæger sig samlet.